Stræde i København på en lille bitte scene foran en rå murstensvæg. Jeg bliver aldrig gammel nogensinde. Jeg bliver aldrig nogensinde gammel, fordi jeg har ikke en gammel mands navn. Jeg hedder Kasper, og der er aldrig nogen ældre mænd, der hedder Kasper. Det findes ikke. Hvis man går så en aftentur i det indre København, så kan man finde en restaurant, hvor man eksperimenterer med en type optræden, der hidtil har været relativt ukendt i Danmark. Det er en amerikansk tradition, stand-up-komik, hvor en enkelt kunstner står alene over for sit publikum. Moi har lige været inde og se Pulp Fiction. Det er videnskabeligt bevist, at det er den optimale samlejestilling for kvinden. Det er rigtigt. Så kan du bare gå, når hun vil. Vold! Lige meget, hvor man går hen. Selvfølgelig var der masser af mennesker, der så skævt til det. Fordi, hvad fanden var det for noget, ikke? Altså, de morsomme, det er Pilgaard, og det er Dirch Passer, og det er Jørgen Ryg. De der amatører, som ikke kan klare sig med noget andet, de kan måske starte med at lave det der stand-up. Det er ikke sådan, at siger, nå, hvad laver du? Jeg er renovationsarbejder. Prøv at gå ned med skraldespanden, kom! Prøv at gå ned med skraldespanden! Gå med skraldespanden! Jeg vidste godt, at hvis vi ikke får det her op og køre, så bliver man nok nødt til at lave noget andet. Og jeg synes ikke, at jeg havde andre muligheder, hvilket jeg nok heller ikke har haft. Så det var meget på scenen for det her op at ringe, ikke? Nu forsøger man altså her i Danmark på Dins Restaurant i København, hvor Poul Erik Heilbutt og vores filmhold tog på besøg. Det sjoveste, jeg har oplevet med prutter, en gang i New York, jeg stod i en elevator, og så var der en, der slog en, ikke? Så stod der en fyr ved siden af mig. Jesus! Oh, man! Jeg havde været i USA og studeret til skuespiller og havde lavet stand-up på et lille bitte sted, der mindede ret meget om Dins. Og havde en smule erfaring. Frem for alt vidste jeg, hvordan det foregik. Men havde ikke stedet. Men grunden til det overhovedet, nu må du altså rappe, hvis det er forkert, hvilket du nok gør. Men grunden til det overhovedet bliver Dins, det er jo helt inderst inden grund til, at Dins bliver stedet til at starte med, er fordi, at det har en rå murstensvæg bagved. Det lyder mærkeligt, men på daværende tidspunkt i USA, der kunne man ikke have en comedyklub uden at have en rå murstensvæg bagved. Alle klubberne havde det. De klubber, der ikke havde det, hængte et tæppe op med mursten. Altså det skulle være murstens baggrund. Det var ligesom trenden, ikke? Jamen det var, så jeg mener faktisk, det er en af grundene til, at Roger kigger og siger, at der er sgu en murstensvæg. Så mikrofonen og den lille scene og murstenene nede på Dins, det var bare det sted, der skulle til. Da vi startede Dins, var det jo ikke sådan, at man havde lange diskussioner om, hvad skulle der ske og sådan noget lignende. Altså, vi går i gang. Så lavede vi noget, der hed Dins Aften, hvor at folk så kunne melde sig til. Help me sail away. Buzzy, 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 bop, city bop. Sådan kørte det i starten, da jeg ikke anede, der var noget, der hed stand-up comedy. Jeg hører, der er en scene, og der er en mikrofon, og det tænder jeg selvfølgelig på med det samme. Men jeg ved ikke, hvad det er, der foregår dernede. Så jeg tager ned og spørger, hvem det er, og finder ud af, at det er en, der hedder Torben, jeg skal op og snakke med, som har kontor op på toppen. Jamen, han fortalte jo lidt om det der, en mand og en mikrofon, som var det helt store i Amerika. Og jeg tænkte, ja, hvad fanden, det lyder sgu da meget godt, altså. Og han var meget overbevisende, for jeg prøvede at smide ham ud af kontoret. Men han var meget overbevisende, og så sagde han, så lad os da se at komme i gang. Og sådan startede sådan set Roger med stand-up comedy. Og lige pludselig, så er du gået hjem. Og der er ingen, der har lagt mærke til, at du er gået, fordi lige pludselig siger du bare, Og du har valgt lige præcis den fest. Fordi den ligger kun 10 minutter væk fra, hvor du bor. Så du behøver ikke tage cyklen, du behøver ikke tage bilen, du slipper for taxaen, du kan gå hjem. Men lige præcis den aften, der tager det 45 minutter at komme hjem. Alle fortovskante, det er sådan. Den første tirsdag aften, jeg kommer på scenen, der sidder min mor og min søster og en af mine kammerater og min lillebror og min kæreste.
dernede i salen, og der var ikke andre. Og det tror jeg ikke, der var det første halve år. Men så begyndte der måske at komme 10-20 mennesker. Det var stadigvæk ikke rigtig noget. Og så en søndag kom der en artikel, skrevet af Jan Aamund, som havde været inde og se en aften. Og da den artikel kom i forsiden af kultursektionen i Berlin, der eksploderede det fuldstændig. Alle sammen har sunget det. Og vi tager cyklen til arbejde, og på arbejde der er ikke rygning. Sæt dig op i penge. Der er jo den. Jeg tror, den der lidt nervøse type. Og musik. Jeg vil sige, ingen rekvisitter, det var regel nummer 1. Og ingen musik, vel? Man må ikke pludselig sætte sig over til piano og begynde at spille. Og så. Nej. Ellers, det var forbundet med noget nær dødsstraf. Ja, det var jo uden. Parodier, nej. Men hvem stoppede så? Altså, var det... Det gjorde du. Det var Torben og Kasper i samarbejde. Ja. Eller sad Torben og flashede det op? Det var Comedy-politiet. Altså, systemet var sådan her, at DINS var opdelt i 3 faser. Det sted, man optrådte, stuen, der kunne de fleste bare gå ind. Så var der først salen, restauranten. Hvis man var noget, så kunne man eventuelt komme op og få en stone beef. Ja. Det smagte godt. Og så var der det allerhelligste, Torbens, der ejede det, kontor helt op på toppen. Og der måtte man, det var meget svært at komme derop. Det var, jeg nåede først op efter 1,5 år, tror jeg. Ja. Hvis man først kom derop, så kunne man være med til at lade ting sive ned, og så kunne man lege comedy-politik. Så kunne man sidde deroppe, og så kunne Torben og mig måske blive enige om, det vil vi simpelthen ikke se. Det er ikke sjovt, eller det virker dumt, eller det er avantgarde. Og så kunne man så gå ned, så kunne jeg så tillade mig at gå ned til Stone Beef-miljøet. Måske, der var Thomas måske røget op. Jeg var lige rykket op til bøffen der. Ja, så hen til Thomas og sige, lad lige sive, høj hat derude i en periode. Og så gik han ned. Så gik han så ned til Michael West, og sagde, Michael, tag en hat. Det er meget præcist. Det var fødekæden. Det var den måde, jeg gider bygge op på. De første gang, jeg optræder på DINS, der betaler jeg sgu selv rejsen fra Aarhus for at komme derover. Ikke? Og det var jo nærmest symbolsk beløb, vi modtog. Altså, det var i hvert fald ikke nok til at dække togbilletten. Det har været ren underskudsforretning de første mange gange for mit vedkommende. Men det var ikke på det tidspunkt fuldstændig ligegyldigt. Jeg tror, det var mere vigtigt bare at komme... det er vigtigt at finde et sted at optræde. Fordi på det tidspunkt, hvor der er ingen, der kender genren i Danmark... Altså, jeg har da prøvet at gå rundt på caféer i Aarhus og spurgt, kan jeg få lov at optræde her? Og så når folk spørger, hvad kan du? Ikke rigtig noget. Jeg havde vel 8 minutters materiale, ikke? Jeg kunne ikke rigtig noget. Altså, så det var ikke mange steder, at de sådan ville lægge lokaler til den slags. Vi var super afhængige af at have et sted at optræde. I dag der er det jo ikke noget problem at komme ud og lave stand-up eller tror de på det. Det troede alle mulige steder i landet kan man tage rundt. Men dengang, der kunne det ikke komme nogen steder. Men det, at man havde et sted, hvor du kunne øve dig og blive bedre hver tirsdag. Hver uge, hele året. Jamen, altså, i USA, de gode komikere, de har måske 3-4 jobs hver aften. Fordi der er så mange klubber, så går de bare rundt på klubber for at komme i gang. Ikke? Du lærer af at stå på scenen. Ikke andet. Altså, stand-up er jo, i modsætning til musik, du kan rent faktisk godt øve dig på at blive god til at spille guitar, men du kan ikke øve dig på at blive god til at få folk til at grine. Altså, det kræver folk. Du skal ud og optræde for at blive god. Jeg var meget bevidst om, at det skulle at hele systemet omkring stand-up skulle optimeres. Fordi ellers så ville genren dø. Altså, vi skulle have mange komikere, vi skulle ud og optræde forskellige steder, og vi stillede op til, jeg ved fandme ikke hvad, for at bare forklare, hvad fanden det var, vi lavede. Men vi vidste godt, eller jeg vidste godt, at hvis vi ikke altså får det her op og køre, så bliver man nok nødt til at lave noget andet. Og jeg synes ikke, at jeg havde andre muligheder, hvilket jeg nok heller ikke har haft. Så det var meget på scenen at få det her op at ringe. Ikke? Er nogen, der kan huske, at der var mindre, der havde med sådan nogle billedbøger, for det var langt det nemmeste, ikke? Der er med sådan nogle billedbøger med for eksempel billeder af æbler og pærer og... Gør det for stærkt? Kender du ikke det? Nogle aftener, når man går i byen, så er man meget pæn. Nogle aftener, når man går i byen, så ligner man nogen, der har startet for tidligt med at være morgengrim, ikke? Det her, det er ikke lyv. Op ved redningsvestene, der er der så en instruktionsbog til de her redningsveste, de her små orange sataner, man skal få på kroppen, og så springe ud i det totale intet og ramme beton, fordi der er en bro eller et eller andet. Og så står der, at man skal tage den på og sådan noget, og så står der,
bind stramt mellem klodserne. Jeg ved ikke med jer fyre. Hvis jeg binder stramt mellem klodserne, altså det forøger ikke min flydeevne, vil jeg sige, vel? Altså. Jeg kan bevise, at boksning det er noget af det dummeste. Fordi bokser er så dumme. Boksning er sgu den eneste sport, hvor dommeren efter hver afbrydelse, så bliver lige nødt til at fortælle dem, hvad er de gamle sådan. Boks! Ja, okay. Ja. Ja, har du fået silikon i brysterne? Ja. Nej, du har bare brugt for meget gær i dine bageopskrifter. Tak skal I. Sødt af jer, men hvis vi skal klappe enkeltvis, så bliver vi aldrig færdige, okay? Problemet med folkeskolen er, at man i folkeskolen ikke lærer børn noget, som de ikke ved i forvejen. Altså at lære en dreng i 5. klasse, hvordan man boller, ikke? Det er jo ligesom at lære en indvandrer at åbne en døgnkiosk, ikke? Torben købte et plastikklamineringsmaskine på et tidspunkt. Den er jo fantastisk, den har jeg måttet høre fra mig. Alt var plastiklamineret på et tidspunkt. Og så lavede du nogle visitkort til mig for lige, du ved. Og det er selvfølgelig kun med dins telefonnummer. Jeg kunne ikke bruge det til andet, end at folk kunne ringe ned til dins. Det var sådan nogle store visitkort, man skulle holde rundt med. Ja. Med plastiklamineret med Kasper C. Ikke? Ja, det var fordi, vi skulle promote. Fik man lige 8 af dem. Så. Du skulle være stjerne jo, ikke? Du var den første stjerne fra Kanniger Stræde, ikke? Ja. Altså. Du havde med avisen, der var et lille billede ud i byen, hvor du står med mikrofonen med de der bureauer der, ikke? Og vi snakkede om det på dins. Og så de kom ind til personal. Har du set Kasper i avisen? Nej. Det skal plastiklamineres. Det blev det sgu ikke engang. Du kom selv med et stort billede af det. Nu skal du høre. 3 af medarbejderne havde det lille, som mor havde klippet ud, fordi der stod også dins. Der arbejdede de. Og så et billede af Kasper. Der var han. Der blev snakket om Kasper. Ja. Det her var jo et symbol på det allerhelligste i dansk stand-ups vugge. For det var jo den stol, man kun fik lov at sidde i, hvis man havde gjort sig særlig fortjent til det hos Torben Dien. Man fik jo besked nede i baren via intercom, at nu skulle man komme i audiens op hos Torben. Det var kommandorummet. Og når folk kom op, og jeg havde ikke alle de forstyrrende elementer omkring mig, så kunne jeg fortælle dem lidt om livet også. Om hvorfor jeg synes, at tingene virker, som de gør der. Og hvorfor jeg synes, de skulle tænke den vej. Altså, han tangerede jo nærmest til bestyrer af en ungdomsklub, ikke? På gode aftener dernede, ikke? Altså. Mogens From. Jeg har da fået en skideballe decideret, ikke? Fordi jeg havde lavet for længe på scenen eller noget. Kom man op, ikke? Bosset op, og så... Ja. For helvede, Jan. For fanden. Jan. Kan kraftedeme ikke stå og lave 32 minutter, når du kan mærke, det bare går nedad, vel? Hvorfor helvede går du ikke af efter 18? Men der var fuldtonsskipper. Altså, hvis man havde fået en cykelud. Det havde man accepteret. Jeg tænkte, fuck, jeg fortjener det også. Det er også min skyld, det er da klart. Jeg startede selv tidligt som 17-årig med min første forretning. Og jeg lærte den, at ting er ikke bare givet. Man skal arbejde for det. Man skal forstå og fornemmelse. Hver bevægelse er betinget af en tanke. Det er ikke nok bare at sige tingene ud i luften. Der skal være lidt makronbånd i det, som jeg kaldte det. Man var glad, når man fik ros af Torben, selvom det var lidt kryptisk. Altså, hans ros var sådan et lidt kodet sprog. Man kunne prøve at tolke noget ud af det. Det var det, det var. Det var sådan metaforer. Du ved, for fat, du ved... Det er som en kæle, en gammel kæle. Roger, vi kender Roger. Har du set Roger? Ja, han står her. Du har set Roger. Roger, du vil for fanden. Kig på ham, ikke? Kig på Kasper, kig på ham. Du kan lære det, ikke? Tak for skænken. Kommunen kan du stille det over for fanden, ikke? Senere fra en bøf. Jeg vil ikke høre dig lave andet. Vi er jo for fanden. Ja. Du glemmer aldrig, det var altid noget med, man skal altid sammenlignes omkring Roger. Ja. Og så, jeg kan huske en gang, hvor han siger til mig, Torben kigger dybt i øjnene og siger, det er lidt specielt med Roger. Yeah. Så siger han, du ved, han er typen, hvor man kaster sine nøgler. Og så bøjer han sig ned for at samle dem op, og så samler man den selv op lige inden. Sådan er Roger. Og jeg kan huske, at du ikke sige det, Torben, jeg har ingen idé om, hvad fanden du snakker om. Hvor man sagde, okay, yes, det er Roger. Det er fuldstændig Roger. Det er lige præcis. Der var et eller andet form for instruktion i alt det der, ikke? Så man sådan prøvede at tage til.